Hej, og velkommen til min tutorial til, hvordan man laver en Minecraft-server med Bukkit. I starter med at gå ind på bukkit.org, altså bukkit.org. Lukker lige de her to her. Og så skal I gå ind på den, der hedder Get Craft Bukkit. Og så skal I downloade den latest recommended build her. Og så skal man bare. Så I skal ikke åbne den, I skal bare åbne der, hvor I har gemt den. Og så skal I bare lave en mappe, hvor I har lyst til. Og kalde den, ja, sådan set også, hvad I har lyst til. Jeg kalder den bare Minecraft Bukkit Server Spliff. Okay, godt. Og så putter I den bare ind i mappen her. Hvis der står ligesom på min her, 10, eller parentes 10, parentes, så skal I bare omdømme den til bare Craft Bukkit streg 0.0.1 streg snapshot. Godt. Så går I ind på Bukkit igen her. Og så skal I kopiere det her. Det er også i description, hvis det er. Og så skal I lave en tekstdokument ind i mappen her. Og åbne den. Og kopiere det ind. I skal ikke gemme den, men I skal gemme den som. Og så skal I huske at sætte den til alle filer i filtype. Og kalde den, hvad I har lyst til. Jeg kalder den bare run. Og efter det skal I huske altid at sætte bat. Altså punktum bat. Og så skal I bare gemme. Og så kan I bare slette det der nyt tekstdokument. Okay. Så kan I bare starte serveren. Jeg pauser lige videoen indtil den er klar. Okay. Så er den færdig med at loade. Den burde se sådan her ud. Og hvis den ikke gør det, er der en eller anden fejl. Okay. Så kan I bare stoppe serveren. I skal ikke trykke op i krydset der, men I skal skrive stop inde på cmd-tingen. Okay. Så er der kommet alle de her nye ting. Der er en, der hedder server.properties. Det er jeres server. Jeg vil råde jer til at lade være med at ændre navnet på worldet. Fordi, ja, det kan godt gå kluder i blokhendsene. Og så det der spawn monsters, det gør, at, ja, spawner monsters. Og hvis den er til true, så spawner den dem. Og hvis den er false, så spawner dem ikke. Hvis vi er den online, så skal den bare være på online mode her, true. Og ja, der er ikke rigtig andet. Hvis der er nogen, hvis de må flyve ind i banen, skal I sætte den til true. Og det der whitelist, hvis de ikke ved, hvad det er, så er det, at I skal give tilladelse til dem for at komme ind, hvis de skal ind på serveren. Og hvis I ændrer den her port, så skal I huske hvis I lige skal port for Western eller et eller andet. Nå, jeg skal lige vise det der med whitelist. Så er der sådan en lille ting her, der hedder whitelist, en lille dokument. Hvis I skriver jeres navn her, og en anden hvad kalder vi en, Jens. Okay. Så er det kun de to, der kan komme ind på serveren. Hvis whitelist er true. Ja. Lige nu kan man ikke rigtig gøre så meget. I kan kun bygge. I kan give ting. Så I kan trykke på den, der hedder ops tekstdokument og skrive jeres navn, eller I kan gøre det inden i spillet. Men jeg gør det her. Så skriv jeres navn der. Og så åbn serveren. Og jeres Minecraft selvfølgelig. Så lang tid. Sætter lige på pause indtil.
Så sådan der. Og så skal I gå ind under den, der hedder multiplayer. Ja, selvfølgelig, ikke? Og for at I kan join jeres server, skal I enten skrive localhost, eller så skal I gå ned i start og skrive cmd. Og når I er inde på den her cmd, eller command prompt, så det også bliver kaldt, skal I skrive ipconfig. Og så skal I finde den, der hedder standard gateway. Nej, hvad snakker jeg om? Den, der hedder IPv4 address. Den skal I tage. Så skal jeg lige sådan her, så I bedre kan se. Og den der IPv4 address skal I skrive ind i multiplayeren her. Så I skriver den, og efter det, så skal I skrive jeres port, altså dobbeltdot, eller kolon, eller hvad kalder man det. Og så jeres port. Så den standarde er 25565. Og så kan I connect. Ja. Og så er I inde på jeres server. Ja, det er jeres egen lille server. Lige nu er der ikke rigtig så meget. Ja. Og I kan jo prøve at skrive gif, og så jeres navn, og så 5. 64. Og 5, det er navnet på, hvad I vil have. 5 er wooden planks, så se, så har I givet jer selv wooden planks. Og så kan I gøre, hvad I har lyst til. Ja. Det var sådan set, hvordan man laver en Minecraft-server med Bukkit. Hvis I kunne lide den, så subscribe eller like. Og selvfølgelig også nogle comments. Hej hej.